Vi, Socialdemokratiet, er et parti, der prioriterer velfærd og sundhed højt. Vi går ind for gratis hospitaler og læger. Derfor går vi også ind for en fair skat. Vi synes, at vi alle skal have lige adgang til sundhedsvæsen, skoler med mere. Det vil sige, at dem, der har en høj indkomst, også betaler en høj skat, og dem, der har en lav indkomst, betaler mindre i skat. Hvis man ikke havde det på denne måde, vil der være nogen, der ikke vil have råd til at tage på hospitalet, hvis de kom til skade eller havde brug for lægehjælp. Man kan argumentere for, at denne måde faktisk er billigere for den enkelte, end hvis man selv skulle betale for sygeforsikringer og skolepenge osv. Det vil også blive dyrt, hvis man skal betale for sygeforsikringer, og der vil de fattige ikke kunne følge med, og har derfor ikke adgang til sundhedsvæsenet, så det vil vi aldrig skænke en tanke. Det er også et godt sikkerhedsnet at have en dagpengeordning, så hvis man mister sit job og ikke lige kan finde et nyt, så kan man stadig have en lav indkomst, som staten betaler. Det gør en tryg at kunne tænke på. Vi har selvfølgelig også gjort sådan, at man kun kan modtage dagpenge i 2 år, så det ikke bliver misbrugt. Vi vil have et Danmark, hvor alle har lige ret til sundhedsvæsenet, uanset deres indkomst. Vi vil have et Danmark, hvor vi betaler en fair skat, så vi ikke har brug for sygeforsikringer. Vi vil have et trygt Danmark, hvor man altid kan komme til lægen eller på hospitalet, hvis det er nødvendigt. Hvis vi alle bidrager til det danske fællesskab, så kan vi sagtens opnå dette.